Halløj, og velkommen til. I dag, der skal vi bygge et bur ude i Sakis Zoo. Og det var sådan, at jeg så, at Bimps havde claimet isbjørnen. Men jeg så et fint billede af sådan isbjørnehabitat-ting på nettet. Og det tænkte, det så faktisk pænt ud. Noget i den stil kunne jeg godt tænke mig at lave. Men nu havde Bimps claimet den, så jeg spurgte ham, om vi ikke kunne bygge den sammen. Og det ville han gerne. Så det er simpelthen det, vi kommer til at lave i dag. Ja, jeg sagde godt nok, at der nok ikke ville være rigtig nogen timelapses, når jeg lavede Minecraft. Men fordi vi bygger en del, så kan det godt være, at det lige kommer nogle enkelte små nogen. Men det, ja, jeg prøver så vidt at undgå det. Fordi, det, ja, jeg synes ikke, det er det sjoveste. Men hun kan godt lide det, andre kan ikke lide det. Hvis de ikke gider at se timelapsen, så må jeg skippe over dem. Ja, lad os bare komme i gang. Luna, helt ud til vandet. Saki, helt ud til vandet. Den anden Saki, helt ud til vandet. Og Showmis aner ikke, hvor fanden er han. Den sænker du også ud af mod vandet. Yeah. Det kan godt være, at vi skal være midt. Og så bare sige, ved du hvad? Vi tør godt at vise os midt i det hele. Så bare bygge kæmpe bur med det hele, som fylder hele øen. Ja. Stærkt. Ja. Jeg har minet. Min plan var først at bruge en kæmpe svampeby. Oh. Så jeg fyldte 3-4 kister og dobbelt til at sætte op med de der ting. Den anden Mushroom Island, den har jeg totalt rippet alle svampene på. Og du skal ikke bruge dem eller? Og så tænker jeg, det gider jeg ikke her. Og så var jeg kigger i gang med at despawne nogle af tingene. Og så endte det med, at jeg kunne have sådan en chest. Ja. Jeg kan godt lide det, du kunne lave sådan en Super Mario by. Ja. Du sætter den sådan. Okay. Hvad? Det er bare en måde, du sætter. Jeg kan ikke finde sådan en beacon op, hvis jeg ikke sætter det sidste. Når det nederste lag først, og så tager ud fra det. Jeg kan ikke. Jeg kan aldrig huske, hvad det nederste lag er, så jeg går ind i midten, eller jeg stiller mig et sted, blokker 4 op, og sætter beacon på den, som er den femte. Og så bygger jeg bare rundt om ned, for jeg kan aldrig huske, hvor stort den i midten skal være. Nå, okay. Ligger ind i. Så det kunne være, at jeg skulle begynde at huske det, i stedet for at gøre det på den måde her. Ja, altså det kan også godt, det er hurtigt, det kan jeg bare ikke. Ja. Men jeg havde faktisk nogle shulkers, men jeg kunne fylde op. Nå, ja. Så det er nemmere at fjerne. Det er måske også ret langt. Men bare sæt keys. Hvad har vi lidt? Okay, du har mange. Nå, vi har selvfølgelig en shulker fra nu. Eller I har. Jeg har ikke brugt den endnu. Nå. Så har vi. Jeg er ikke lige til at have gjort det her. Ja, undskyld. Det var ikke meningen. Sådan, at der var carpet. Kan vi ikke? Kæft, du er dygtig til at man kan ikke se på halvdelen af dem, hvor der er skidt. Nå, ja, det er rigtigt. Så sådan. Så er det ikke for stort, men det er stadigvæk nogenlunde. Ja. Yeah. Fordi at slår mig lige, hvor meget plads man egentlig skal bruge, hvis man skal lave den stor. Ja, det er det. Jeg tror, at det er fint, at vi laver den lidt mindre end det billede der. Og så kunne vi lave. Så kan det være noget. Altså, så kan de lave noget her, hvor de kan. Nu laver jeg også en rigtig flot at lave. At det er sådan, at heroppe, der kan de sådan gå. Ja, og lige et par lag ned. Ja, yeah. Og så har vi vand herhen med et lille vandfald eller et eller andet. Ja. Og så går vandet rundt her. Vi skal også lave den der, altså man kan kigge ned, men jeg synes, der er den der lille skrænt ting, man kan gå ud og kigge. Og den er sådan pæn. Ja, den kan vi også. Ja, okay, det kan også se, et sted, hvor de skal være, skal nok være lidt større. Så meget vand bruger de nok heller ikke. Men. Nej. Det eneste ærgerlige ved at bygge det sådan et sted her, det er, at det er ikke det der lyseblå vand, men det går nok. Vand kan man ikke fjerne det hurtigt. Det er heldigvis kun et lag. Der må være host måske. Lidt. Der må være, jeg kunne lige must block. Tool hoe, okay. Har du en hoe på dig? Ja, jeg tror jeg. Jeg har min ender chest eller noget sted. Jo. Insta mine, easy. Okay, nice. Så fjerner du lige. Og jeg fjerner. Der er det for langt. Nej, det er fint nok. Kanten går ned til omkring beacon, er vi enige med det? Ja, jeg tænker, det kan godt være, at vi skulle lave omridser hernede, så den skulle gå sådan lidt rundt her. Ja. Og så mødes op med den her og hende. Det skulle jeg have vist for længst, at man kunne fjerne muskboksen her. Kæft, det er rart. Det går virkelig ordentligt. Jeg kan godt lide, at de faktisk har gjort altså, hone til et useful tool. For det, plus, nu er det her, men der er også de der nether ting. Nye ja, ting. Men instamine, har du fishing til 5 på den? Jeg har en fishing til 4. Så laver vi vand hernede, så man kan kigge. Ja. Yeah. Ud på det. Det er godt, at lavede en netherite hoe. Worth. Jeg har også min. Jeg har den bare ligget lige på mig. Men var det det første netherite, ikke du lavede? Tror jeg ikke. Nej, det er jo en fejl. Ja. Det er reglen. Det var det allerførste.
det vigtigste. Altså, sætter du det 100% tilfældigt, eller? Yep. Det er fordi, det ser pænt, når du sætter det tilfældigt. Ja, jeg ved ikke, jeg kan godt lide at sådan... Mange af de bygninger, jeg laver, sådan... Så plejer jeg bare random place det. Men jeg sådan... Jeg tror, jeg har bare gjort det så mange gange, at man nogenlunde gætter sig til, hvor den ser pænt ud, den næste blok. Ja, det er ligesom... Jeg synes, det ser pænt ud, mit. Men det... Ja. Det går. Så skal jeg nok lave cirklen, hvis du begynder at grave lidt mere ud. Det kan jeg godt. Har du egentlig med, at du bare brugte cirka 3 timer på 500 kager, og du bare kunne... Ikke særlig godt, faktisk. Især fordi, at jeg ikke vidste. Det jamen, gør det endnu værre. Ja, yeah, specielt fordi, der er noget af Google. Man kunne, altså, du kunne måske bare lige sådan google, hvad den nemmeste måde at få kager på i Minecraft. Så tror jeg, det ville komme op som svaret. Ja, sådan noget valg, jeg ikke har googlet. Nej, det er dumt. Ja, yeah, meget faktisk. Og sådan noget der. Også typisk, det er sådan noget, det er sådan noget duf. Ja, det. Altså, hvis det skulle ske for nogen, så ville det være dig eller Xiaomi, tror jeg. Jeg tror også, hvis det skulle ske for nogen, at man ens lyd ikke lige virker, så er det nok også mig. Vi ved ikke, hvis jeg på gang med det, eller hvad? Prøv lige at holde det fix. Nå, det driller nu, og... Nej. Hallo? Hey, nu virker det! Let's go, hvad har du nu lavet? Jeg ved ikke, den havde slået... enhederne fra, men det var fint nok, at jeg lige tjekkede. Ja, det er faktisk meget godt. Så har jeg kun misset alt det her. Det er rigtigt. Det er også, ja, typisk dig. Det ser virkelig forfærdeligt flat ud, det her. Ja, men det kan du altid fikse med at sætte nogle ekstra blocks op, og så de der, yeah. No layers. Det gør meget. Ja. Hvorfor driller det her vand mig sådan? Dumme vand, Hvorfor gør du det der? Why do this? Okay, så fjern vandfald. Jeg skal nok have sådan fjern vandfald igen her. Og sæt det igen. Hvorfor? Fordi den laver sådan dum. Prøv at se den ene. Nå, hvis du bygger... Sådan her. Kæft, det er smart! Lifehack. Ja, men jeg er ikke så god til vand. Heller ikke i Minecraft, så... Ved du, hvorfor gør det nu det der? Åh. Jeg skal have en tier. Det går for, det skal være en helt waterblock. Det skal det nok være sådan her. Hvad er planen her? Er det et lag, det går ud på her? Wait a minute. Ja, det er sådan... Det er det der sådan skiller vandet sådan fra, hvor det godt bliver lavere. Og så, men ja, de kan også gå ud. Ja, okay. Der skal også være noget sne. Hvis hun driller vandet igen. jeg venter lige med de her til, når der er vand over det hele. Jeg kan ikke finde ud af vand. Det driller. Og jeg og spruce skiller så meget ud fra alle de andre. Ja, ikke? Jo. Men det er også lige, om det er for mørkt måske, er det ikke? Jeg ved godt, det er det træ, der er i de der områder, men det ikke pæner jo, hvis det er lidt mere grønt. Vi tager bare ud, det er fint. Så kan man også mixe det lidt med de andre, hvis man har lyst til det. Uden det... Vi starter med at bare sætte clean oak. Ja, så altså, bytter ja. Fuck, man bruger hurtigt en chia. Jeg kan godt forstå, at Kovan har sat mending på hans. Jeg har også mending og unbreaking. Det er min. Man går ikke stadig pisse hurtigt i stykker, selv med det. Jo. Skal man lige have nogle stykker? Så kan man prepare den. Det er rigtigt. Men det er ikke nemmere bare lige lave nogle nye shears. Men det går ikke hurtigt, at den... Altså, man kan jo ikke sætte efficiency på eller noget som helst. Nej. Så er det samme, eller tager vi det til sidst? Kører vi skal styr på vandet først, måske? Jamen, vi kan godt... Skal vi lige sætte vand? Så i det... Vand, vi vil have vand i hvorfor et lag? Så det passer med det her, ikke? Det skal vel lige gå lidt... Med hvorfor noget? Det er sådan her. Det går godt, vi er lidt for lavt heroppe. Det går, at det skal...
Kan det komme en højere måske, om det ser dumt ud, sådan, så kommer vandet til at være... Ja, sådan der lige bliver to dybt her. Ellers så kan det selvfølgelig godt, det kan godt være dybt. Den her op kan jo bare være højere. Det er rigtigt, det er rigtigt, det er rigtigt. Ja, det kan det godt. Så hvis vi gør sådan her... Jeg kan godt have nogle enkelte, sådan bare fisk. Ja. Yeah, det skal, så skal det bare ikke være tropisk, så skal det være de der... Jamen, de er bare så grimme. Det ved jeg godt, men altså, tropiske fisk giver bare ikke nogen mening i sådan en nummer. Overhovedet ikke. Det er godt, hvad vi bare skal lade være. Men fisk vil jo egentlig ikke kunne leve. Jeg spiser... spiser isbjørn ikke fisk? Jo, det gør det, men jeg ved ikke, om de gør noget og angriber dem. Gør de det? Det er det, jeg ikke ved. Der er mere end... Har du samlet beaconen op? Og så skal jeg lige have... Jeg lige have... Den hænger i luften. Det er derfor, den er... Okay, yes, super. Det kunne være, man lige skulle tage den med. Det er en god idé. Så kan vi bygge bjerget rundt om. Og så kan vi lave en trappe op, hvor den nærmest sådan går lidt ud over, så man kunne gå ud, ligesom det, du godt kunne lide, ligesom det der. Ja, nemlig. Ja, det er godt igen. Der behøver ikke noget lys, men... Man kan godt gemme noget glowstone inde bag nogle af de der, eller sealane, sådan set, under pladen også, ja. Bare for at det kommer lidt. Ja. Og de lyser faktisk en lille smule. Det er ikke meget, men når det er nat, du kan godt se de der vines der. De giver lidt lys. Ja, jeg har en perma night vision. Nå, okay, hacks much. Nå, hvad skal vi hente? Vi skal hente glas og spruce. Ja. Yeah. Ja, isbjerg, de er vel også under vandet. Faktisk, det er 90% af isbjerg, der er under vandet. Se, det tal, det lyder meget rigtigt. Ja. Fordi jeg er også ret hørt sikker på, at jeg har hørt 90. Nu, det er mere 50-50. Men, jamen, det er fint. Jamen, det kan være, den fortsætter lidt ned. Det ved man aldrig. Udover man kan se det, men... Jamen, shush. Det er dumt ud. Nej. Okay. Det ser okay. Ej, det der haste, det kan også godt være lidt til nogle gange. Ja, man smadrer bare igennem ting. Det gør man. Jeg synes det er galt. Jeg kan godt se at de er der, men... Jamen, vi kører bare med det. Og det der med, at det skal være pænt ude for os. Ja, ja, ja. Det er også... Det skal vi nok finde ud af. Ja. Sådan to store hjerner som os. Det er det, ikke? Jo, det burde ikke være noget problem. Mm. Man må bare et lille hul ned med en stige. Ja, jeg overvejede det også lige. Det er ikke mere avanceret end det. Ja, det tænker jeg, det, man skal kunne komme på sådan en kravl, altså,
Nu flyver op. Ja, den er fint nok sådan på siden nu, ud af dem, skal de skal til for lidt andet side. Jeg vil prøve at lukke den lidt ned. Det er sgu da blevet en... helt godt. Ja, jeg synes faktisk, det er blevet meget godt. Så skal vi have fundet en isbjørn. Skal jeg have fundet... Eller, ja, to isbjørn selvfølgelig. Har de egentlig også forskellige? Har de sådan, ligesom med panden der? Nej. De er aggressive, hvis der er en baby. Hvis der ikke er en baby, så er de vist ikke aggressive. Ah, okay. Ikke bare lige hente et lead, og så tage ud til... Jo, det tænker jeg. Har vi nogen af dem? Nej, ellers må vi lige hjem og lave en. Så henter jeg lige hurtigt et lead. Jeg sætter lige bare fakler, så. Ja. Ja, det er jo lidt en gråtagtig, så det er faktisk ikke dumt, at der er fakler. Det gør ikke noget. Nej, præcis. Og den der. Smukt. Der er en her. Nice. Jeg ser, der er andre i nærheden. Nej. Der er en ravine her. Hvad er det for noget? Wait, på bund. Ej, den er tyk jo. Kom så. Der er to ræve her. Og er der sådan nogle snerev? Nej. Er de inde i spillet? Der er ikke nogen hvid? Det tror jeg ikke. Det er de normale, helt normale ræve. Hvorfor kan den ikke gå en... Det er fordi, der er sne på. Kom så. Ej, den... Ja. Er du sikker på, at de ikke har sådan nogle... Den er godt nok hyg, synes jeg. Altså, du kan ikke få den i en båd, så det du prøver. Det er ikke det, jeg prøver. Jeg prøver at få den op af en blok. Det gider den ikke. Ja, det gider de ikke. Så du skal sætte vand. Bare sætte vand. What? Er I jo dogne, mate? Så løber den, flyver den lige. Nej, jeg glemmer helt. Hvorfor er det... Kan ikke gå op af en blok? Altså, hvad fuck? Kom. Wait, den der kunne gå... Ah, okay. Du kan godt gå blocks op, hvor, altså... Hvad fejler du? Hvad fejlede du før, er spørgsmålet. Gider den ikke gå op igen? Men lige før vil den gerne. Spawner den før, den har fået en nametag? Ved jeg ikke. Min nametag er dem, for at være sikker. Okay. Hvis lige jeg fandt en, så er det dig her. Oh, no. Ej, ja, ved du, hvor portalen er? Ja, den er nordpå. Okay, det er også den vej på. Må jeg lige grave et hul til den, så den ikke dør. Jeg løber væk, eller et eller andet dumt. Lige dernede. Ej, hvor er det jo helt sygt, at der ikke er en ens. Jeg troede slet ikke, de var rare på nogen måde. Okay, hvor langt er den stup? Jeg kom til at slå den. Ved du hvad? Du er glad om lidt. Så ved du skal ikke ned til den. Prøv at nakke unge, og så prøv at gå lidt væk. Men jeg nakker ikke unge. Jeg ved ikke, hvad du prøver at få mig til her. Nå, okay. Der finder vi hinanden. Okay. Selvom vi allerede har brugt 20 minutter. Men... Okay, er du venlig nu? Jeg tror, vi vinder igen. Let's go. Godt. Nej. Så. Nu kan du godt gå op af blocks. Jeg forstår dig ikke. Kom, ind. Ind. Den kan du ikke gå op af, eller hvad? Den kan ikke gå ind i portalen. Den kan... Bare sæt blocks. Ja, det er stedisk det nu. This way. Nu kan... De er lidt spastiske. Ja, det er en pæn måde at sige det på. Nej! For helvede, nu går den... Jeg skal lige ind og hente den i spawn, så. jeg har... rundt om. Ja, det er også det, jeg ville, men... Ja. Kom, mate. Kom. Ind. Ind. Hvorfor den... Yes. Altså, nu gider den ikke engang ind i portalen, den her. Mate. Wait. Er det så? Wait.
Har nettet løjet? Wait. Polar bears cannot breed. Det er jo lidt uheldigt. Wait, what? Fanden er det her? Man skulle tro, jeg lader den, hvor det er henne. Det har jeg ikke. Jeg flyver den forkert vej hver gang. Så lige noget glow ink og en grøn farve. Ja. Yeah. Og så laver vi ikke en Xiaomi og skriver det på den forkerte linje og mangler mellemrum. Ej, det ser jo træls ud, det der. Hvor fanden har han gjort det? En forkert linje, og der mangler en mellemrum med om hans navn og bindestregen. Okay. Ja. Undrer ikke nogen, det er Xiaomi. Nej, vel? Nej. Perfekt. Så er der en mere. Burde man ret Xiaomi skilt, eller burde man lade ham selv gøre det? Okay. Vi burde mobbe ham med det. Så vi venter. En eller anden dag, så finder han ud af. Po, det er lidt akavet, det her. Ja. Ja, lad os håbe det. Og hvis han ikke retter det, så retter vi det. Fordi det er skide dyrende. Ja, det ser faktisk... Det ser meget dumt ud. Holy shit. Ja. Nå, det kan vi vist godt kalde for en succes. Ja, det tænker jeg. Det var ikke dumt. Nope. Det er dog ærligt, man ikke kan blive... Hvorfor kan man ikke det? Det synes jeg er træls. Det er virkelig. Nå, så må vi bare få fat i nogle flere på et tidspunkt. Det var simpelthen alt for isbjørneburet, i hvert fald lige for nu. Vi fandt ud af, at man kunne ikke breed dem simpelthen. Det vidste ikke, der var en ting. Men det er det åbenbart. Så det betyder simpelthen, at hvis vi skal have 5, som vi snakkede om, så skal vi have dem transporteret igen. Og det bliver ikke nu, men på et andet tidspunkt, der kan jeg sidde og gøre det med en serie eller andet. For det er ikke det mest besværlige. Det er det eneste, der bøvler det lige at finde dem. Ellers er det ikke så galt. Men simpelthen, vi kan lige tage en lille flyvetur rundt her. Se Sakis fine skelet. Altså, udefra ser det måske ikke så pænt ud. Men, altså, indeni. Wow. Det synes jeg altså, at vi gør godt. Specielt Bimse, fordi han har bygget meget af det. Jeg har hjulpet lidt. Men man kan simpelthen gå ind her, og så kan man se ind til dem igennem glasset. Og man kan se, at de er rigtig glade. Prøv at se, hvor glade de er for at få gæster. De elsker det. Jeg har ikke noget navn endnu. Det kan være, at I har nogle gode idéer. Vi kigger lige lidt både på min kommentar og Bims kommentar, og så vælger vi nogle navne. Men det, igen, vi har ikke 5 isbjørn endnu, så det må lige vente lidt. Men så man går op her med en lille stige. Vi har lavet en vej, men det er på en stige, fordi der er ikke lidt plads. Og så kan man stå her, eller gå herop, hvis man er sådan en, der trodser lågen, og så går herop og står og kigger. Så hvis man laver nogle isbjerge, jeg ved godt, at det er meningen, at de skal være meget større under vand, men der var det ikke helt passet. En lille vandfald, jeg bøvler rigtig meget med. Ellers bare, altså de har det godt, det har de. Det er jo glade, de er. Jo, at bygge en iglo, det har vi ikke lige plads til, synes vi ikke, uden den blev for grim. Så, ja, det gør vi lavet på et andet tidspunkt. Men ja, det var simpelthen det for denne bur. Det er det bur, hedder det. Jeg er jyde, jeg kan ikke finde ud af sådan noget med det og den. Det er sådan er det. Men hvis du kunne lide video, og hvis I har idéer til andre af de der dyr, vi skal lave, både mig og Bimse og også alle de andre, så hvis I har nogle gode idéer til, hvordan man kan lave et bestemt bur, så må I gerne skrive ned i kommentaren også, og så må I bare have en rigtig god dag, og så ses vi næste gang. Okay, her er rigtig godt. Hej.